morgen med klar og kølig sol. Det var ikke længe før den brænder. Jeg ventede med længsel, for her har været koldt, og jeg er frosset lidt om mine hænder. Den første forårsmorgen kan smelte sjæl og krop, og frød, der er sovet dybt i kulden. Det tøvede i søvnen og ville gerne op, men blev som løjet endnu lidt i mulden. Det var ikke længe, for alt er sprunget ud. Naturen er jo både smuk og herlig. Den vender jo tilbage i evighed og år, og den ved ikke selv, at den er særlig. At vandet har en sjæl, og floderne ved selv, hvorhen de løber. Og en, der jo lever i mange hundrede år, har tanker, som den ingen sinde røber. Lad morgenstunden var, jeg ligger i min seng. Mit vindue, det står åbent ud mod livet. Hør fuglene, der synger, de lyder helt som om, at de tager selve livet lidt for givet. Jeg beder jer om at lytte til skove, sø og strand, for hellig er den kærlighed, der gavner. For markerne, der grønnes, og engene, der gror, som vi savner. God formiddag og rigtig hjertelig velkommen til skolekoncert. Vi er ude at spille skolekoncerter i den her uge, og er nu hos jer i Horsens i dag. Eller det vil sige, vi er jo ikke ude hos jer. Vi står jo faktisk ude i Uldum og i et lydstudie og streamer koncerter til hele landet i den her uge. Men vi er ude at spille højskolesange fra den her fantastiske lille bog. Og nu tænker jeg, I, når I sidder der ved skærmen lige nu, så slipper I jo selvfølgelig for et eller andet, fordi I sidder der. Og det er jo grunden. Kære alle jer ude på Rødding Skole, altså vi havde simpelthen lige nogle tekniske problemer her, da alt internettet røg i bygningen. Ja, nu har jeg også lige et lille teknisk problem, fordi at jeg tror, jeg er i Rødding, og så er jeg faktisk i Horsens. Sådan kan det gå. Det kører godt for os her, og det var lige midt i skumleskumring. Det var det. Det var det, men vi må gå videre derfra, hvor vi så er nået til. Og jeg ved ikke, om nogen af jer begyndte at sidde og tænke, det her musik, som de spiller, det er da ikke det, jeg hører ud af min mobiltelefon derhjemme. Og det tænker jeg, det har I fuldstændig ret i, og det er heller ikke nødvendigvis den slags musik, vi fire musikere spiller til dagligt, når vi ikke laver skolekoncerter. Det er faktisk sådan, at Ulrik og Martin her, de spiller med i et hav af danske rock- og bluesbands, som de turnerer rundt i landet med. Søren og jeg derimod, vi sangskriver, vi skriver vores egen musik, vores egne sange, dem indspiller vi ind imellem og udgiver, og så turnerer vi rundt med hver vores band med de her sange. Og når man sådan er sangskriver, som vi er, og selvom vi laver en anden genre, end det I måske tænker højskolesangen er, så kan man altså godt gå og drømme om en dag at skrive et nummer, der er så godt og rammer så bredt i befolkningen, at den kunne have en chance for at komme med i højskolesangbogen. Det kunne være godt. Det er, højskolesangbogen er faktisk den tredje mest udbredte bog i Danmark næste efter
Bibelen og IKEA-kataloget. Så det kunne være skønt at få sin musik med der, men det er virkelig et nåleøje at komme igennem. Den næste sang, vi skal spille for jer, jeg er helt 100 på, at sangskriveren, der lavede den, han er helt ligeglad med, om den er med her eller ej, fordi han har været død i flere hundrede år. Han var en engelsk handelsmand, der hed John Newton. Og han var ikke sådan en helt almindelig handelsmand på den tid, han levede i. For det, han solgte, det var mennesker. Han var menneskehandler. Han solgte slaver, og det havde han fået smag for, da han var ved den engelske flåde i sin pure ungdom. Han havde et skib, og han sejlede fra England til Vestafrika, hvor han fyldte en masse mennesker på skibet, som han så sejlede til USA og solgte. Så fyldte han sukker på sit skib og sejlede tilbage til England og solgte det. Og det var sådan en mangelvare på det her tidspunkt i historien. Og på den måde sejlede han rundt i den trekant i mange år, og han blev styrtende rig. Men en nat mellem Afrika og USA, ude på Atlanterhavet, der sejlede de ind i et voldsomt stormvejr. Og der endte altså med, at John Newton, han blev så bange, at han bad for sit liv. Og han bad for, at alle skulle komme sikkert i land. Og han lovede Gud, at hvis bare de gjorde det, så skulle han nok lægge sit liv om. Han kunne nok godt mærke, at den var helt gal inderst inde. Og de kom sikkert i land, og han holdt sit ord. Og han uddannede sig til præst, og han begyndte også at skrive sange. Og en af de sange, den er blevet en kæmpe klassiker over hele verden. Den hedder Amazing Grace, og den vil vi gerne spille for jer i en instrumental version i dag. Søren og jeg, vi holder bøtte og overlader hovedrollene til de her to herrer.
for det. Altså, der er noget med, at man siger, at hvis man skal blive virkelig, virkelig dygtig til et eller andet her i livet, så må man altså øve sig i mindst 10.000 timer. Og jeg tænker, at Ulrik og Martin her, de har altså været der med de 10.000 timer. Ja, det har de. Og hvis I kunne tænke jer at spille lige så godt som dem, så skal I sådan set bare melde jer til Horsens Musikskole. Og så øver jeg flittigt i en 10-15 år, så kører det helt af sig selv, kære venner. Vi skal til noget helt andet. Vi skal til det er faktisk den sang, som har mest med Paradise Hotel at gøre i vores lille sæt her. Og det er en kærlighedssang. Og det er nu er der ikke så meget kærlighed i Paradise Hotel, kan man sige, men det er ligesom lidt mere det andet. Men det er en kærlighedssang, som har dansk tekst af Jeppe Aakjær, den gamle danske forfatter og lyriker. Det er en sang, der handler om to unge mennesker, der bliver glade for hinanden, og de bliver faktisk så glade for hinanden, at hun bliver gravid af det. Og på det tidspunkt, for over 100 år siden, der var det virkelig skidt, hvis det ikke var meningen, og specielt hvis faren, han ikke ville vedkende sig i faderskabet, han ikke ville have den her kvinde som unge kvinde, som hustru, og giftes med hende og sådan, så var hun virkelig skidt stillet. Og faktisk så havde hun kun tre muligheder, sådan en ung kvinde, der var blevet gravid i utide. Og det var, at hun enten så kunne hun vælge at bare føde barnet, men så skulle hun nok ligesom regne med at leve et liv i dyb, dyb fattigdom og dyb, dyb skam som enlig mor, fordi sådan noget, det gjorde man bare ikke dengang. For 100 år siden, der kunne man også vælge den mulighed, at man flyttede til en anden by og fødte barnet i hemmelighed og lod det bortadoptere til en uvis skæbne og bare så skulle flytte hjem igen til sin egen by og forsøge at lade som ingenting og holde på den her hemmelighed. Og det var heller ikke den gode mulighed. Den tredje mulighed, det var, at hun kunne vælge at abortere. Men man kunne ikke få hjælp fra et sygehus eller en læge til at abortere dengang. Hvis man skulle det, så skulle man ligesom selv gøre noget for, at det skete. Og i det sidste vers i den her sang, der beder den her unge pige faktisk sin elsker om hjælp til at få en abort. Og Jeppe Aakjær, han siger det så poetisk i det sidste vers, han siger, ræk mig en forglem mig ej, og til sidst en kruse mynte. Sådan slutter vi vor leg, så godt som den begyndte. Og hvad pokker det lige har med en abort at gøre, det er lidt svært at forstå, men det handler om, det er i gamle dage, når pigerne var kommet galt afsted, som man sagde, når de var blevet gravide for ægteskabet og ikke ønskede barnet, og de ønskede at abortere, så gik de ud i engene. Og så ude i engene, der fandt de her vilde ukrudtsblomster, der vokser derude, der hedder forglem mig ejer. Og så spiste de alle de forglem mig ejer, de kunne, og så gik der ikke mange timer, så aborterede de. Se, så oplyst bliver man af at komme til skolekoncert, selv om det er med afbrydelser, og vi ikke kunne huske, at vi var i Horsens, men troede, vi var i Rødding. Men så oplyst bliver man sådan en onsdag formiddag. Nu skal I ikke ud og prøve det her i praksis, kære venner. Der er andre og bedre måder at gøre tingene på i dag. Men vi vil gerne spille den her sang for jer. En sang, som har tekst af Jeppe Aakjær, og jeg har skrevet en ny melodi til den. En sang, der hedder Nu er dagen fuld af sang. Og nu er viben kommet, og begge sinen er den lang, og det er elskovs trummen. Plukke, plukke, dukke strå, og plukke, plukke, sivrio, og plukke, plukke, blomster. Man ligger dagen ud med brudelys i hænde, rækker højt de ranke skud,
at solen dem må tænde. Og plukke, plukke, plukke strå. Og plukke, plukke, sive ved. Og plukke, plukke, blomster. Silkestik på brudelinnet sømmer. Den stakkels pige, som ingen bejler fik, tager sig ind i drømmer. Plukke, plukke, du kan strå. Jeg plukke, plukke, siger vi om. Plukke, plukke, blomster. Ræk mig ind, for glem mig ej, og sidst en krusemønte. Sådan slutter vi vores leg, så godt som den begyndte. Og plukke, plukke, du kan strå. Plukke, plukke, siv med år. Og plukke, plukke, blomster. Jeppe Aakjær, 1905. Og Søren Krogh, 2021. Jeg er helt vild med den her nye melodi, Søren har lavet til den her gamle sang. Og jeg hæpper på, at den kunne komme med i den næste version af Højskolesangbogen. Det gør jeg også. Det er ved at være tid at slutte nu, Marie. Det er det. Ja. Vi har været vidt omkring. Vi har sunget om både citronmåne og slavehandler og hvad ved jeg. Nu er vi nået til den sidste sang, og den er jo om tænder. De kunstige tænder. Gebis. Om I vil. Og ja, det kan være, I kender det fra jeres bedsteforældre, eller jeres de ældste lærere på skolen, måske. Pedellen, der render rundt med sådan et. Men det er en sang, der er en hyldest til folk med gebis. En sang, som hedder Bedstefar, tag dine tænder på. Bedstefar, tag dine tænder på. Søbemadens triste tid er ude. Fugleunger flyver op dag. Takker mig fra landet sommertage. Fuglen i det nye silkeskørt læner sig og knitrer mod min mave. Plukker anemoner i min mund. Planter dem i sine minders have. Fulde børn med røde hår løber dristigt ud af byens sænge. Og degnen går med stærke brilleglas i den fjerneste af alle engene. Men trold i bakke er jeg ikke nu. Det sker vinterskeet af min nage. Og de fugle unger flyver op bag. Takker mig fra landet som at tage piano. Bedstefar, tag dine tænder på. Søbemadens triste tid er ude. Han min arve lod og springer glad. Guld er rodens lille hårde hode. Martin Jønsson på Boogie Woogie klaver. Marie Frank på guitar og sang. Søren Krogh på guitar og sang.
og Ulrik Bust på tenor, saxofon og percussion. Tusind tak til jer derude i Horsens bag skærmene. Kan I have en rigtig, rigtig god dag.